Velkommen til Flip Classroom, tema 3, Sex og Sundhed, Lektion 2, Indre og Ydre Kønsorganer. Vores kønsorganer er dannet i fosterstadiet. Det er faktisk sådan, at man i de første seks uger af, af fosterets liv der kan man faktisk ikke rigtig se nogen som helst forskel på øh, om det er en dreng eller det er en pige og så begynder det langsomt at komme. Her der kan man se her, øh, de, hvad skal man sige, de indre forskellen på de indre organer, og her der kan man se på de ydre organer. Vi har dreng og pige, dreng og pige her. Og læg ikke mærke til her, at det her det er ved syv uger, og der kan man se her, at der ligner det faktisk fuldstændig hinanden. Og så kan man så se her, at der, der bliver udviklet testiklerne, så det her det er ved 10 uger, og så kan man se, så begynder æggestokkene at være her. Og så ender det så som, øh, som her med, med, øh, med testiklerne og sædlederen og penis her. Og så ender vi op med æggestokke her og ægge, leder og øh, livmor og skede her. ved det færdige udviklede, ved de færdigudviklede, øh, ved de færdigudviklede små børn ikke? og her der kan vi tilsvarende se på de ydre strukturer her her har vi et barn syv uger og så kan vi så se her at så, så sker der så her ved 10 uger der kan se der er stadigvæk der ligner det rigtig meget hinanden stadigvæk, det her det er så en lille klitoris og det er en lille penis det her og så ender vi så op med at have en dreng her med et penis ud og her en pige med en ø, skedeåbning og en klitoris her på en lille pige nu må vi heller kigge på de voksne. Øh, her har vi mandens kønsorganer med, med penis her. og Hvis man tager et tværsnit her, så kan man så se, der har man så urinrøret her og de her svulmelamler her, som er øh, ansvarlige for at penis kan øh, få en reaktion. Øhm, og det skyldes jo at de her svulmelamler, de fyldes med blod og så øh, og så kan det blodet ikke løbe tilbage igen, fordi der er en lille lukke ringmuskel, der sidder og lukker for blod øh, tilbage i løbet til kroppen. Så når blodet først er kommet ud, så kan det faktisk ikke komme tilbage, og så på den måde, så får man så erektion. Øhm, ja. Øhm, så har vi jo testiklerne her, hvor, hvor sædcellerne de dannes, og bitestiklerne, hvor sædcellerne de opbevares og modnes. Og så har vi så sædlederen her, som går den her vej rundt og ender her ved, hvor, ved urinrøret, hvor blærehalskirtlen, inde i blærehalskirtlen, og øh, der kan I så se, der sidder sædeblæren også her. Og øh, der er så de, de korperske kirtler, den sidder her, og det er jo så dem, der også afgiver sekret sammen med, med testiklerne til sæden, og så, kommer, så bliver der så en sædeafgang her. Ja, øh, til de falder jo ned øh, i løb i pungen, i løbet af af første stadiet. Og så øh, ja, og så er det jo at øh, at øh, at at det er vigtigt, at øh, punken har en temperatur, temperatur på cirka de 35 grader. Og der er faktisk nogle muskler, der regulerer, øh, hvor tæt pungen er på kroppen. Hvis det er sådan, det er meget varmt, så, bliver, så, kommer pungen til at hænge længere ned. Og hvis det er sådan, det bliver koldt, så, så trækkes pungen op imod kroppen igen. Så temperaturen holdes på de her omkring de her 35 grader. Øh, hvis der er sådan, der bliver for varmt nede til sådan så kan sædcellerne til skade. Øhm, sædcellerne startes, starter med at blive produceret i puberteten, så i modsætning til pigen, så vil manden, øh, når, når, når manden er kønsmod, danne øh, sædceller ved, at der er nogle stamceller ned til stikken, og så sker der en majosød, og så dannes sædcellerne så. Øhm, øh, sædcellerne de dannes, jeg tror, vi går videre til næste tegning her, sædcellerne, de dannes i sædrørene, som sidder her, og de sidder sådan helt krøllet sammen hernede i testikken, og dem har vi faktisk 300 meter af, øh, drenge. Um, så der er, noget, der er noget at komme efter. Og de her 300 meter sædrør, de laver ca. 1000 sædceller per sekund, hvor stamceller, der, sidder, der er nogle stamceller her, de simpelthen bliver spalt eller hvad skal man sige, de bliver delt, og bliver til, hver stamcelle bliver til fire sædceller. Og så sædcellerne, de fører så, som man sagt, op til bistestikken her, hvor de modnes. Nede i, øh, i der er der også nogle sertoliceller. Sertoli nu skal vi lige se, om vi kan finde dem. De er her, der. Sertoli og særsuligcellerne, de forsyner sædcellerne med næring og de kontrollerer også sædcellernes modning. Og så har vi også Leydig celler. kan finde en Leydig celle her. der er en Leydig celle her. Og det er celler som øh, producerer testosteron. Så øh, testiklerne er altså en øh, en øh, en kirtel, der, en endokrin kirtel, der producerer testosteron. Ja. Øhm. ved sædafgang, Så sker det jo, så det at øh, sæden her fra bitty til stiklen, den rejser så ned her i sædlederen og så rejser den den her vej rundt her og kommer ud her ved blærehalskirtlen, sædblæren. Den øh, bidrager så med et basisk sædvæske hvor der er kulhydrater og vitaminer i, som kan holde lidt liv i de her små sædceller. Og så er der også de kauperske, den kauperske kirtel, den er her. Den, øh, den øh, danner et basisk slim, som for det første renser urinrøret, inden sæden kommer, men derudover så er den også med til at neutralisere den syre, der er i skeden, for den kan den kan sædcellerne ikke så godt tåle. Og så er hele den her øh, mængde sæd, der er nu i alt cirka 3 ml. Så, øh, og der er cirka 300 millioner sædceller i sådan en portion der. Øh, Det de ryger så ud her og ind i kvindens skede. Øh, urinblærens muskel, urinblærens muskel her, den øh, der er en muskel, der sidder her. Den lukker for, for øh, urinafgang, imens der er, er sædeafgang. Ja. Og så øh, så der ikke kommer urin med. Det var vist øh, drengenes kønsorgan. Vi skal lige se lidt her på øh, sædecellen. Her kan vi se, der har vi så hovedet med DNA, og der er jo de her 22 autosomer, altså autosomer, og så er der et øh, et øh, et kromosom et kønskromosom også som enten er et y kromosom det danner drenge, eller et x kromosom det danner piger og så har vi midterstykket her og der sidder der mitokondrier, som genererer ATP øh, energi ved ved respiration ikke? og så øh, og og det her ATP det bruges så til at øh, holde gang i de her bevægelser øh, halen her, den femmer sådan frem og tilbage. Det er en flagel, ikke en hale, som der står her. Det hedder en flagel. Den femmer, sådan frem og tilbage, så at der bliver en fremdrift for sædcellen, så den kan nå frem til, til ægget i øh, æggelederen. Øh, typisk så befrugtes øh, et æg jo i den sidste tredjedel af æggelederen i kvinden. Og nu når vi er ved, kvinden, så kan vi lige starte her. Her har vi jo har vi skeden, det var der, der var surt, som øh, der skulle neutraliseres lidt. Det vender vi lige tilbage til. Så har vi livmoderen her, og så har vi så æggelederne. Så det er faktisk helt heroppe til, at øh, at de små sædceller skal rejse. Og det er jo langt for sådan nogle små størrelser. Øhm, men ellers så har vi kvindens primære kønsorgan, det er æggestokken her. Øhm, og så er der så øh, æggetrakten, det er de her fingre her. Og så har vi så æggelederen her. Yes. Vi kan lige kigge lidt nærmere på den der æggestok her. Vi, ved piger, der er det sådan, så, så øh, majosen den foregår jo altså i fosterstadiet. Ved fødslen der har ovariet omkring 1-2 millioner umodne æg. Men ved, allerede ved puberteten er der rigtig mange af dem, der er gået til grunden. Man har omkring 400.000 der. Og af dem er der cirka kun de 400, der modnes, og, øh, og af dem der er der kun ganske få, der så vil ende med at blive til børn. Øh, foliklet det udvikles igennem folikelfasen og vokser og vokser og vokser, og ægget det modnes inde i foliklet. Udover ægget er der også sådan nogle øh, øh, hormonsekrerende celler inde i foliklet, der danner østrogen. Og så sker der det, at på et eller andet tidspunkt, så ligger det modne foliklet lige i overfladen af ovariet her. Og så, øh, og så ved, når ægget er helt moden, så sprænges foliklet her, og øh, ægget frigives så ud i, øh, ud i øh, kroppen faktisk. Og så bliver det så fanget af, af de her æggetragte og ført ind i æggelederen. Øh, Ja, og, der, og så begynder øh, ægget så at rejse ned gennem æggeligheden, det vender vi lige tilbage til. Så her, der kan I så se, at, øh, at øh, de, hvad skal man sige, øh, resterne af foliklet, det forsvinder ikke bare lige, fordi det der så sker, det er, at øh, at den, den her hulrum, det bliver nu, øh, der bliver nu dannet en masse celler herinde, og så bliver den faktisk til et endokrin organ, der producerer både Østrogen og progesteron. Øhm, det er så det vi kalder for det, for det gule læme, hvor der bliver produceret både Østrogen og progesteron, og det er jo så i den sidste halvdel af menstruationfasen, hvor efter det så går til grunde, og så er det så, at der kommer en ny menstruation. Så hele den her, det repræsenterer i virkeligheden en cyklus. Oh. En cyklus, ja. Øhm, når ægget det bliver opfanget af æggetragten, så øh, sker der det at, øh, at der er noget noget øh, så bliver det ført ind i æggelederen og inde i æggelederen der er der så noget øh, glat muskulatur der trækker sig sammen rytmisk og så derudover der, så er der så nogle små femmerhår også sådan så ægget det faktisk har det trygt der godt derinde og så ved de her rytmiske øh, sammentrækninger af æggelideren, det vil så føre ægget fra øh, æggetrakten og ned imod øh, livmoren. Øhm, hvis ægget det bliver befrugtet, så vil det sætte sig fast ned i livmors limhænden. Men hvis det ikke bliver befrugtet, så vil det jo gå til grunde, når det kommer ned i øh, livmoren. Uh, Livmuren består af glatte muskulatur, der, der kan trække sig sammen, og det er rigtig, rigtig vigtigt. Uh, for det første så er det rigtig vigtigt, at de glatte muskulatur, det kan trække sig sammen, når man skal føde, fordi at uh, det er jo det, der hedder vejr, og det er sådan set det, der sørger for, at barnet kommer ud. Men derudover så er det så også vigtigt, at den glatte muskulatur, den kan trække sig sammen, når man har menstruation, for det er nemlig det, der lukker for blodkarrene, så man ikke får forbløder under menstruationen. Um, Livmoren, den ender i en livmorhals. Livmorhalsen, den finder vi lige her. yes. Og øh, så ender livmoren sådan set i skeden. Nu skal vi tilbage og kigge her op. Sk I skeden, som er her. Skeden, den, øh, den der er et relativt surt miljø. Øh, og der er øh, en stærk slimhinde på indersiden af den. Og øh, der dannes altså kulhydratet glykogen. Og så er der nogle bakterier nede i, øh, øh, ned i den her skede, der gør, at, øh, at øh, glykogen bliver omdannet til mælkesyre. Og det mælkesyre er altså med til at opretholde den her sure øh, pH, som, som øh, er en del af kvindens immunforsvar. Så det er rigtig vigtigt, at øh, man har et, det her mikrobinelle miljø i balance, øh, fordi ellers så kan man altså få øh, øh, og og sådan noget andet ubehageligt. Så øhm, i øvrigt så hvis man øh, før man har samleje, så er der en, øh, en, en lille hende her ved indgangen til skeden. Og øh, det hedder, den hedder jomfruhinden. Og den første gang man har samleje, så vil man opleve, at man kan komme til at bløde en lille smule, og det vil måske også gøre en lille smule ondt. Ja, det var sådan set hvad jeg havde at fortælle om kønsorganerne. Hej hej.